Mit navn er Janne Skov, og jeg har den mest fantastiske butik Fuskov, som er et gastronomisk univers. Og lige nu der er vi i Brædstrup. Brædstrup er en lille provinsby, som ligger imellem Horsens og Silkeborg. Jeg startede Fuskov i 2014. Jeg trængte simpelthen til at få mit eget. Og jeg er vild med at lave mad, og har altid kun lide sådan nogle typer butikker her, når jeg har været ude at rejse, så jeg sprang på det. Vi importerer selv rigtig meget fra udlandet. Vi elsker sådan noget her, hvor man kan stege, man kan bage, man kan det hele. Det kan også komme med en tur ud på grillen. Og så er det bæredygtigt. Herover der har jeg simpelthen alle de våde varer, alt vores spiritus. Og som noget specielt har vi fået lavet vores egen gin, hvor vi har haft en lokal kunstner, Lars Kilderik, til at designe vores etikette. For et stykke tid siden der fik jeg besøg herinde i butikken af en lille dreng på 4 år, som siger til mig: Janne, nu tør jeg godt at sove alene. Så siger jeg til ham: hvad er der sket hjemme med dig, siden du sådan godt gør det nu? Jamen, jeg har fået en af de her mus, siger han. Nu ligger han og sover ved siden af mig. Og efterhånden så har vi rigtig mange, der kommer ind og siger til os: det er første gang, vi kommer, men vi har snakket med nogle, og de har sådan været så begejstrede for at være herude, så nu vil vi også gerne se, hvad det er for noget, ikke? Og de fleste af de kunder, der sådan kommer, selvom vi bor i sådan en lille bitte by her, så får vi faktisk nye kunder hver eneste dag, og det er vi pævestolte af. Så har vi valgt at lave vores egen kaffe, og jeg har været over ved Brian, som har restaureret, og lave vores egen kaffe. Vi mixede kaffe en halv formiddag. Jeg har aldrig nogensinde drukket så meget kaffe før i mit liv, og det her det blev så resultatet. Jeg valgte at blande 5 forskellige typer kaffe, og man kan få kaffen som malet kaffe, man kan også få det som bønner og sig selv male derhjemme. Velbekomme. Så har vi et meget yndet udflugtsmål i byen, som også giver os lidt turisme herude, og det er vores genfundne bro. Broen har været dækket til igennem mange, mange år, så i dag, når man står derude, så risler vandet nedenunder, og man kan slet ikke forestille sig, at den bare har været fuldstændig gemt væk fra omverdenen. Så ser man Himmelbjerg, så skal man også ned og se den genfundne bro.